Harboe Cup 2025. Lørdag den 27. september. Video og billeder af Jakob Engel. Videoredigering er foretaget af mor og far. Kasper Engel er kommet godt i gang med sejladserne ved Harboe Cup i dag, lørdag og søndag. Det blev til 4 sejladser i dag og vandt 1. Sejlads og lørdagens resultat efter de 4 sejladser. Kasper ligger nu nummer 3 inden søndagens sidste sejladser. Jakob Engel sejlede med en rib og tog lidt video og billeder. Kasper har sejlnummer 1521. Harboe Cup 2025, søndag den 28. september. Det gennemgående tema blev hårdt vejr. Kasper havde en hård dag, men gennemførte alle søndagens 5 sejladser. Søndagens sidste sejlads blev dramatisk for Kasper, idet han tabte jollens ror, kendt problem for ældre terrajoller. Måtte en tur i vandet for at redde jollens ror og samtidig holde fast i jollen. Jollen kændrede. Hvis man tager mod hjælp, mister man sejladsen. Kasper kæmpede med hård vind og med at få jollen på ret køl og få fastgjort jollens ror igen. Denne soloaktion kostede tid, og Kasper fik attergang i jollen og kæmpede videre i dagens sidste sejlads, men lige inden han skulle runde den sidste gule bøje kændrede jollen igen i den tiltagende vind. Men ikke nok med det, Kasper kæmpede også med tidsfristen for søndagens sidste sejlads. På 12 sekunder var han på ret køl igen. Kom i mål inden for tidsfristen. Kaspers dramatiske slutning på søndagens sidste sejlads blev set af Kaspers mor og far via Mortens live-video på computeren i Havdrup, og Morten fra live-videoen sagde, at det var virkelig godt kæmpet af Kasper. Harboe Cups rib sejlende fotograf Mogens Hansen fik taget mange billeder fra lørdag og søndagens sejladser, virkelig flotte billeder, og fangede også Kasper i det hårde vejr med sejlnummer 1521.